Men Nicolaj, der har også været en del skader igennem, og det kan man jo ikke undgå, ikke som hockeyspiller. Jeg mener, at der var noget med din skulder, hvor det den hvis to gange hver kravben. Ja, med kravbenet, ikke? Hvad har du egentlig haft af skader, fordi jeg mindst ikke du har sådan været ude i meget lang tid gennem de her år. Nå, men altså jeg har jo kun haft mit kravben i sæsonen der 15, hvor at jeg brækkede kravbenet to gange i samme sæson. Og derudover har der kun været sådan noget små sporadiske skader. Sidste år i playoff var der problemer med lysken, hvor jeg missede Rødovre-serien. Og så har der været lidt små ting, men ellers har jeg været meget forskånet for skader. Den største skade, jeg har haft, det var kravbenet, og sådan faktisk været det. Så det har jeg været meget forskånet for. Og det har ikke nogen mening i dag, var jeg lige ved at sige. Det er ikke sådan, at du kommer halvt ind igennem døren derhjemme? Nej, slet ikke. Men er det stiv i kroppen, ikke? Smidighed er jo ikke, det er jo sådan lidt et fremmedland for os som hockeyspillere, ikke? Så det kan være, at skavankerne kommer senere hen, men som jeg sagde til dig, så fysisk er i god form, og kunne sagtens have spillet 3-5 år mere. Så det er ikke det, jeg henter. Og nu sidder du og siger, at du skulle sagtens have spillet 3-5 år mere. Du har lige pakket dit hockeyudstyr, som står her ved din side, og du skal til Schweiz. Er der også mulighed for at spille ishockey? Ser vi Nicolaj Rosenthal på et motionshold i Schweiz, eller kan du undgå at tage skøjterne på? Nej, jeg håber da, at jeg skal... Altså, Colin, min ældste søn, skal jo starte med at spille dernede, ikke? Og der tænker jeg, at der får jeg jo en træner-chance der. Og min forhåbning er, at man møder nogle mennesker og et fællesskab, hvor man finder ud af, at der er nogle af fædrene, der spiller hockey sammen. Og så havde jeg da helt sikkert forestillet mig, at jeg skulle være med der, ikke? Men det kan også godt være, at jeg er så træt af det, at jeg bare skal have en pause nu, og så tager jeg det helt klart op igen, når jeg kommer hjem. Ikke? Det må vi se. Og så en af de her klassiske spørgsmål, og jeg ved godt, det kan være svært lige at finde på, men de største oplevelser i din karriere? Ej, den største oplevelse i min karriere, det var at vinde mesterskabet med Rungsted første gang nede i Sydmysk. Fordi vi havde været med, jeg havde været med til at starte Rungsted, som det koncept, vi kender i dag. Og det havde været en lang rejse med Thomas, som jo, Thomas var jo, har jo været min ven fra før Rungsted i mange år, og min far, og med mange spillere, som jeg har spillet med gennem mange år. Så jeg tror, det står nok frem for mig som værende den bedste oplevelse. Men der har været mange gode oplevelser. Min første mesterskab med Sønderjyske var jo også en god oplevelse. Hele min tid i Sønderjyske var fantastisk. Hvor jeg fik, der fik man virkelig lys for, hvordan det vil sige at være professionel hockeyspiller. Jeg vil også sige, at pokalfinalen herhjemme, hvor vi vinder, var jo den første trofæ, vi hiver til klubben. Det var også en stor oplevelse. Så der har været rigtig mange gode oplevelser. CHL gang 2, spil nede i Schweiz i Zug. Også en god oplevelse, så det er jo det, man kigger tilbage på og tænker, okay, hvor har man haft mange gode oplevelser, og det er jo det, man gerne vil give videre til sine børn. Det er jo det, sporten kan give. Jeg har bare været vildt privilegeret at være på et godt tidspunkt, et rigtigt tidspunkt på et godt hold, hvor vi har haft mulighed for at vinde og gjort det. Og det er der rigtig mange, der ikke formår og ikke er heldige nok til at opleve, fordi de bare lige det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Så når man kigger tilbage, så er det jo har det bare været en vildt god tid og en god karriere, som jeg er utrolig stolt af. Og glad for, at jeg har fået så mange minder med, som jeg jo for altid vil huske. Og der er de her store øjeblikke og opture. Der er selvfølgelig også nogle nedture. Og jeg tænker også, du har haft et par stykker af dem. Jeg ved ikke, om der er nogen, du vil dele med os. Og måske fortælle omkring, hvordan man egentlig kommer ud af de her nedture. For det oplever alle ved. Ja, altså rent sportsligt, så har der jo selvfølgelig været nedtur allerede. Vi kan bare til den her sæson her. Altså kigger man den her sæson, så vil jeg jo stadigvæk mene, at den har været en større skuffelse, end den trods alt har været en succes. Vi slutter rigtig godt af, men man skal bare heller ikke glemme, at vi vinder ikke noget i år. Vi vinder ikke nogen pokal, fordi vi ikke er i Final Four. Vi går ikke videre for noget Champions League puljespil. Vi vinder ikke et mesterskab. Vi slutter fint af, når man kigger på sæsonen med skader og grundspil og struggles. Så slutter vi godt af, men jeg synes, sportsligt har det bare en skuffende sæson i år. Og jeg følte, vi havde holdet til at kunne mere. Og dem har der jo været nogle stykker af i løbet af årene. Ikke? Men jeg synes, når jeg sidder og tænker over det, så kan jeg heldigvis kun
tænke tilbage på flest opture, og, og det er dejligt. Nu kunne jeg tage en situation med din skulder, du tager den kravbenet to gange, så der skal også noget, altså den der mentale for at komme tilbage, og den iver der, det skal man vel også besidde ret voldsomt, tænker jeg. Ja, den tid var hård, det er der ingen tvivl om, også fordi den sæson, der var jeg jo faktisk, der var jeg rigtig godt kørende med, med 23 point allerede i 18 kampe, og det var, havde været min bedste sæson hidtil. Så det var øv, at den blev ødelagt af det kravben der, men samtidig så fik jeg et godt kravben tilbage, faktisk endnu bedre end hvad det var. Det siger man jo altid, ikke? Og der var jo heller ikke noget lige siden, og så fik man bygget på, ikke? Det er klart, den tid var hård, fordi vi havde egentlig et meget godt slutspil det år, hvor vi fører 3-1 mod Herning. Desværre ender med at tage 4-3, men det var jo andet år i ligaen, ikke? For Rungsted. Og det var ærgerligt, at jeg ikke kunne være en del af det, men så kom der heldigvis mange gode runs efterfølgende. Det var sådan lidt af det negative, eller det, hvor det har gået lidt ned ad bakke, men generelt har det jo været, som du selv siger, at du har været glad for din karriere, og det vil sige, det tror jeg, at jeg kan snakke for rigtig mange hernede, der har været afsindigt glade for den tid, du har haft, og været med til at bygge det op, som det nu engang er i dag. Udover det for den person, du er, som du siger, du kommer frem foran kameraet, og sådan er du ikke bare foran kameraet. Så tusind tak for den person, du har været med, og tusind tak for din kæmpe indsats, den fantastiske spiller og holdspiller, om ikke andet hernede. Og jeg vil jo spørge nogle held og lykke i fremtiden, og vi håber på at se dig hernede, også sammen med din far og Colin og resten af familien. Ja, selvfølgelig. Jamen, det kommer I helt sikkert til, og så også tak til alle I omkring Rungsted. Det har været et privilegium at være her og være med til at bygge Rungsted tilbage til det, som Rungsted skal være, det bedste ishockeyhold i Danmark. Det er ikke et, hvad man siger farvel, det er på gensyn, ikke? I en lidt anden konstellation, men helt sikkert på gensyn, og så satser vi på, at vi vinder mesterskabet næste år. Det giver vi en anden hånd på. Tusind tak skal du have. Selv tak, Lasse.